der terrorsikkerhed. Jeg så, der var en mand ude i Københavns Lufthavn, der blev anholdt for at sige ordet bombe. Fik han 10 dage i spjældet. Han havde ikke nogen bombe. Og han lignede ikke en bombe. Han havde generelt utrolig lidt med bombe at gøre. Han skulle bare ud og rejse med sin ven, så lavede han lige en joke til ham, mens de skulle tjekke ind. Så kom politiet bare, 10 dage i spjældet. Så er det eddermame slut med at spille strategi ude i lufthavnen. Ej, det kan man jo ikke overskue vel med sådan det. Ja, kaptajn, hvad er du? Aaaaaah! Mit vinderinstinkt tager over bombe 10 dage i spjældet. Men jeg vandt! Jeg synes bare, det er flippet at smide mand i fængsel for at sige noget. Altså, fremt han gjorde det, han sagde, så ville det være ulovligt. Så er der ikke nogen grænser længere. Så kan man bare smide mand i fængsel for at stå og bumstille ind i en bank og sige, elefanthu! Revolver, penge i sæk, løber mod flokbil! Men til gengæld, så kunne vagten jo også bare afværge det hele ved at sige, ja, farvepatron. Nej. Skuffet røver så. Og der fanden anholder man nogen for at sige bombemand, det gad man godt at se. Politiet bare går og siger, ja, du er anholdt. Okay. For hvad? For at sige bombe. Hey, der sagde du det selv! Nogen kommer gående forbi og siger, hvad laver I? Nå, de der to, de er bare anholdt for at sige bombe. Du! Og jamen, hvad er det, så er hele luften bare anholdt. Sidder nede i spjældet og spiller Stratego.